for noget, siger du? Det var Rikke. Det er Rikke, der lige har været. Ja, det er også den første. Ja, Hun er inde. Nej, men Mathias, er du 25? Han var 25 år. Han var blevet taget ind i 25 år. Så han skulle have været nummer 1. Han kom ikke. Så var det. Ja, men så rider hun bare ind. Det er meget let, så går hun ind næste gang. Sådan er det. Godt, Natasha. Hvor ligger hun så? Hold da op. Videre, sådan. Og så bare rid videre, rid videre, rid videre. Ikke træk i den. Sådan, perfekt. Vi får start nummer 25A, Mathias Nørhjel Johansen, Joke på banen. Start nummer 25, Claus. Det bliver stort. Prøv at lade være at ride så meget frem. Ret derop. Ikke, der får hun for meget hånd, ikke? Ja, den er ikke reddet ned endnu, vel? Nej. Gør den heller ikke. Okay.